Hvor kan jeg få hjælp? Der findes hjælpemidler samt redskaber for ordblinde, som kan være med til at løse de problemer eller udfordringer, som man oplever i hverdagen, både i hjemmet, i skolen eller på arbejdspladsen. Dette kan både være IT-løsninger eller kurser for både børn og voksne. Desuden findes der i dag et hav af apps til mobilen, som kan afhjælpe mindre problemer i hverdagen. Vi har her lavet en guide over, hvor og hvordan man finder disse løsninger. Alt efter hvilken sammenhæng du skal bruge hjælpemidlerne, er det forskellige steder, du skal kontakte. Nedstående eksempler tager udgangspunkt i processerne i Vejle Kommune. Er du under uddannelse, eller skal du netop til at starte, kan du søge om at få en IT-rygsæk ved Socialpædagogisk Støtte og SU-styrelsen. Det kræver blot, at du er testet for ordblindhed. Testen kan du få foretaget hos VUC, eller ved at kontakte din uddannelsesinstitution. Hvis du er på en videregående uddannelse, skal du selv udfylde SPS-ansøgningen. Det er dog ikke tilfældet for ungdomsuddannelser. Efterfølgende vil det være uddannelsesstedet, som sender ansøgningen til Kvalitets- og Tilsynsstyrelsen, hvor afgørelsen træffes. Er du derimod i arbejde og har brug for hjælpemidler, er det på jobcentret, du skal henvende dig. Her starter processen omkring ansøgningen til hjælpemidler. Du vil efterfølgende blive kontaktet af Center for Specialundervisning for Unge og Voksne, også kaldet CSV, som vil foretage en ordblindtest, hvis ikke du ellers allerede har fået foretaget en. Her vil de screene dig for at finde ud af, hvilke hjælpemidler lige præcis du har behov for, og derefter så vil ansøgningen blive sendt tilbage til jobcentret, hvor de så kan bevilge pengene til de programmer, man har behov for. De bevilger også nogle timer, hvor du på CSV vil få hjælp til, hvordan du bruger programmerne. Det er da mindst lige så vigtigt, da man jo ikke har meget nytte af programmerne, hvis man ikke ved, hvordan de fungerer. Disse processer lyder måske en smule indviklede, men lige så snart du har taget kontakt til bare et af de nedstående steder, vil de varetage den videre proces og guide dig igennem hele processen. Så hvad venter du på? Hvorfor ikke tage kontakt i dag og få de nødvendige hjælpemidler, som kan lette din hverdag? Er du over 18 og hverken under uddannelse eller i arbejde, skal du henvende dig til myndighedsafdelingen i din kommune. Her kan du ansøge om hjælpemidler via serviceloven. VUC, altså Voksenuddannelsescenter. Her får du mulighed for at blive testet for ordblindhed året rundt. De kan altså fungere som det første skridt i processen om at få adgang til de nødvendige hjælpemidler. De tilbyder også kurser og undervisning for ordblinde. Og her får du altså mange gode muligheder ved at kontakte det nærmeste VUC. Jobcentret er her, du skal henvende dig, hvis du har brug for hjælpemidler i forbindelse med dit arbejde. De starter ansøgningsprocessen for dig og hjælper dig videre herfra. CSV, eller Center for Specialundervisning for Unge og Voksne, de tilbyder rådgivning, vejledning og specialundervisning inden for hjælpemidler. Desuden vil de også kunne teste dig for ordblindhed. Det er altså her, du får den nødvendige hjælp, både til at bestemme, hvilke hjælpemidler der er nødvendige, men også hjælp til at lære hjælpemidlerne at kende, når du først har modtaget dem. Og det er mindst lige så vigtigt.